I Danmarks historien får kongerne ofte al opmærksomheden, mens dronningerne ofte forbigås. Men nogle gange er dronningerne faktisk helt afgørende for den magt og indflydelse, som kongerne får. Dronning Louise af Danmark var netop sådan en dronning. Louise blev født i 1817 som datter af landgrev Wilhelm af Hessen-Kassel og den danske prinsesse Louise. Som ung forelskede hun sig hovedkuls i en fattig tysk prins, prins Christian, den senere Christian 9. Han var blevet hentet til København af den danske kongefamilie for at få en uddannelse. Og historiens skæbne er nu engang, at han endte med at blive den danske konge. Det var han egentlig ikke rigtig i position til at blive, for han var så langt ude på det kongelige stamtræ, at der var andre kandidater før ham. Men efterhånden blev det tydeligt for enhver, at det nok skulle være Christian den 9. Og en af grundene til, at han overhovedet kunne komme i position til at blive konge, var hans ægteskab med Louise. Denne fattige prins var blevet gift med en velhavende tysk greve, og Louises far havde i øvrigt sagt, at det var et usselt parti, men han havde ikke hjerte til at afslå dette parti. Men Louise havde den fordel i ægteskabet, at hendes mor var prinsesse af Danmark, Christian den 8.'s søster, og da der ikke fandtes nogen mandlig arving, så var det sådan, at den danske tronfølgelov faktisk krævede, at det så skulle blive en kvinde, der kunne arve tronen. Den ældste arving efter den sidste konge, og det var så Louises mor. Og hun overførte så retten til tronen til sin datter, og dermed blev Christian den 9. konge af Danmark. Gravmælet for Christian den 9. og Louise er en såkaldt dobbeltsarkofag. Og sarkofagen flankeres af tre kvindefigurer, der er lavet af Edvard Eriksen. Det er jo et ham, der har lavet den lille havfru, som man kan se på lang linje. De tre figurer her kaldes også for den lille havfrues søstre, da de faktisk ligner den lille havfrue. Det er den samme model, der har siddet model til alle figurer. Vi står her foran kærligheden. Og kærligheden var i høj grad det, som Louise blev kendetegnet ved, da hun blev dronning. Som tysk prinsesse, gift med en tysk prins på den danske trone, var de jo selvfølgelig ikke helt populære efter nederlaget i 1864 til Preussen. Og danskerne brød sig egentlig ikke rigtig specielt meget om det her med at have en tysk gren på den danske trone i disse år. Men lykkeligvis for Louise og Christian, så fik de en række børn, som kom til at sidde på Europas troner. Datteren Alexandra blev gift med den engelske konge, og den anden datter Dagmar blev gift med den russiske kejser, og sønnen Wilhelm, ja, han blev altså konge af Grækenland. Og således blev de altså Europas svigerforældre. Louise døde i 1898, og 8 år efter døde Christian. Gravmælet kom til at stå her i det Glysborgske kapel, som blev opført til Christian, deres søn Frederik 8. og deres barnebarn Christian 10. Kapellet blev finansieret af en folkeindsamling, og det blev gravmælet i øvrigt også. Og det understreger måske i virkeligheden deres popularitet i de sidste år af deres liv.